Hej. Nu skal vi lave kunsthåndværk. Dagens lektion viser, hvordan vi laver et dukketeater. Du skal bruge tegninger af dine yndlingsfigurer, en printet baggrund, karton, silkepapir, pinde, lim, en saks, pensler og tape. Kom lidt lim bag på din baggrund og klister den fast på kartonet. For at give din scene form, kan du lime kugler af grønt silkepapir på træerne. Klip den overskydende karton af, så du får en ren baggrund til dit teater. For at lave dukker, klipper du forsigtigt rundt om dine figurer og brug tape til at fastgøre pindene. Stil snore og æren foran din baggrund og spil dine yndlingsscener. Ekstra nummer! Find flere lektioner som denne på boomerangtv.dk. Føler du dig inspireret af at se denne her video? For flere sjove ting at lave og gøre, kan du klikke eller trykke på Grib værktøjet-knappen og blive kreativ på Boomerangs hjemmeside. Du kan sågar uploade din egen version og dele dine kreationer. Og glem ikke at abonnere, så du ikke går glip af vores næste video.